Hej. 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 Okay, igen. Helt ærligt. Du bliver bare hej, Ove. Er det tak? Talle, tror I godt, man må gå ud i sneen med kameraet? Ja, det tror jeg faktisk godt. Og så vend det opad. Au, au. Så kigger jeg også op til mig, hva'? Ej. Hej. Ej, Emma, der er en halv. Så holder jeg en her. Så med jeg ud og fejrer til FCV. Det er jo bare sne. Og det er ikke tilladt at ryge der. Hvad det er ikke tilladt at ryge der. Du er i skolegården. Nå, det var det her undskyld. Ja, undskyld, det er meget godt. Hvor er det fedt så. Dig og give dig.